på, hvad jeg køber faktisk. Økologi er ret dyrt. Men jeg køber ret tit økologisk, vil jeg sige. Ret tit. Ja. For eksempel appelsiner eller gulerødder og sådan nogle ting. Grøntsager økologisk. Det er rigtig ærgerligt. Og mine forældre arbejder faktisk med det nede på Sydsjælland for at undgå det. Jeg gerne kunne købe mine økologiske varer, som var mindre indpakket i supermarkeder og andre gode steder. For eksempel. Ja. Mindre indpakket. Store mængder af plastik. Men de siger, at det er man nødt til, for ellers skal det ikke holde sig. Og så siger jeg, at jeg vil hellere have friske varer, end jeg vil have indpakket varer. Så hellere gå forgæves. Blandt andet den med, at økologiske landmænd ikke får nok støtte i forhold til, hvor svært det er, eller hvor uprofitabel en forretning det er at være økologisk i forhold til at bruge sprøjtegifter. Vi vil gerne påvirke politikerne, så de tør tænke lidt langsigtet, i stedet for bare at tænke på de 4-årige perioder, de valgte gang. Jeg kunne godt tænke mig, at det bliver lettere at være økologisk i Danmark.